Nu skal vi i gang med klædeskabsanalysen, og til det, der skal I bruge det elevark, der hører til. Først så skal vi have fundet alle vores bukser, og jeg ved, jeg har nogle løbebukser heroppe. Og faktisk er det kun lange bukser, vi skal bruge. Så de her, de er for korte. Så det, vi kigger efter, er lange bukser uden fødder i. Så strømpebukser tæller ikke med. Korte, lange, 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 lange. Fløjlsbukser, natbukser. Der er mine arbejdsbukser, de tæller også med. Skiundertøj, de tæller også med. Og så har jeg faktisk nogle festbukser herinde. De tæller også med. Godt, og I skal altså kigge over alt i huset. Så jeg har for eksempel også nogle liggende her på min stol. Det var nogle, jeg havde på i går. Dem tæller jeg også med. Og så ved jeg, at jeg har nogle liggende ude i vasktøjskurven. Så der går jeg også lige ud. Og der var nogle her, jeg havde lagt til vask. Det er en nederdel, den tæller ikke med. Bukser. Der fandt jeg lige tre. Så tror jeg, jeg har været over det hele. Så nu har jeg fundet alle mine bukser frem. Og nu var det så, at vi skulle tælle dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hold op, jeg har mange bukser. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 og 27. Så jeg har altså 27 par bukser her, men så har jeg jo også et par bukser på. Og dem skal jeg faktisk også tælle med. Så det er 28 par bukser i alt. Det skal jeg så notere på elevarket. 28 bukser. Det næste, vi skal, det er at vælge 5 tilfældige bukser. Så nu skal jeg have blandet mine bukser, og det gør jeg sådan her. Jeg tager bukserne helt tilfældigt og lægger ud i mindre bunker. Overhovedet ikke tænkt rigtig over det. Bare lægge dem ud tilfældigt. Og så til sidst, så samler vi bunkerne til en bunke. Så godt vi kan. Jeg har jo simpelthen så mange bukser, at de ikke kan være i en bunke, så jeg er lige nødt til at dele den blandede bunke her op. Og nu er det så, at jeg skal have 5 par bukser. Men hvis man allerede har bukser på, når man laver den her undersøgelse, så skal de faktisk være det ene par. Nu fordi jeg har 2 bunker, så tager jeg de 2 øverste fra den ene, og de 2 øverste fra den anden. Bum. Og så er de her ikke med mere. Det næste, vi skal, er så at undersøge de her bukser lidt nærmere. Og der følger I elevarket, hvor der står nogle spørgsmål, som I skal svare på. I tager ligesom et par bukser ad gangen og svarer på alle spørgsmålene. Så nu tager jeg det første par bukser. Hvilken type bukser er det? Og det her, det er hverdagsbukser. Så jeg sætter kryds ved hverdagsbukser. Hvordan har du fået dem? Og dem her, det er nogle, jeg har købt fra nye. Så jeg sætter kryds der. Hvor længe har du haft dem? Og det er faktisk under et halvt år. Så jeg siger mellem en måned og et halvt år. Og så, hvor tit har jeg dem på? Og jeg har dem på ret tit, så det bliver tit. Så går vi videre til næste side. Så skal vi svare på, hvilken størrelse bukserne er. Det ser man ofte på et mærke inde bagerst i bukserne. Det sidste, jeg skal svare på her, det er, hvad er de her bukser lavet af? Så I finder vaskemærket i bukserne, og så finder I der, hvor der står noget med procent. Så i det her tilfælde, der har jeg, kan jeg se, der står 95% polyester. Og polyester er her på listen. Så jeg skriver 95 her, og 5% elastan, så der skal jeg så skrive 5. Hvis der nu står nogle materialer her med procent, som ikke er på listen, så skal I ikke skrive dem ned. Så går vi videre til buks nummer 2 og svarer på de samme spørgsmål for dem. Det her det er faktisk nogle, jeg bruger som natbukser. Hvor tit har jeg dem på? Det er måske en gang om måneden. Hvis man nu ikke kan huske, om de var nye eller brugte, eller hvor tit man har dem på, eller mor og far heller ikke kan huske det, så svarer I bare så godt I kan. Så giver I jeres bedste bud. Så kommer vi til det med mærket igen. I kan godt komme ud for, at I finder et par bukser, hvor der ikke er noget mærke i. Det er måske blevet klippet ud, eller alt teksten er røget af, så I ikke kan se, hvad der står. Så må I bare lade være med at svare på den med materialerne. Og på den måde fortsætter I, indtil I har været igennem de 4 bukser og dem, I havde på. Så skal det jo tastes ind i vores elektroniske formular, så forskerne rent faktisk får jeres resultater. Og det er altså sådan, I laver klædeskabsanalysen.